Det er jo virkelig sød musik i mine ører i en tid, hvor vi snakker om, at landsbyen dør, når nogen tager på sig og enhændigt prøver at sætte noget i gang, fordi landsbyen dør, fordi der ikke er nogen, der gør noget. Der kommer ikke noget af sig selv. Og jeg synes, det er et flot initiativ, at man laver et open-air arrangement i Vejrumbro 1. august, hvor man kan få 14 timers musik for en billig penge.